Hej og velkommen. Det her det er min kanal, og ja, der kommer bare sådan primært til at handle om nærmest alt. Og ja, min lille søster hun er pisse irriterende lige nu, men det er fordi hun ikke gider at høre efter mig, og hun kravler bare rundt dernede, og det er rigtig irriterende, men desværre kan jeg ikke gøre noget ved det. Men fordi hun vil over til vores hund. Lille batter. Men ja, den her kanal, jeg gider ikke have sådan et bestemt tema som make-up eller beauty eller skønhed. Sådan noget mærkeligt noget, det gider jeg ikke, fordi hvis jeg så fortryder det, så skal jeg nok til at lave en helt ny kanal, og det virker bare besværligt. Så det, nej, det vil jeg ikke. Og hun er forkølet, men hun skal lade være, som jeg har sagt. Men, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg kan bare lige at sige et eller andet. Men, ja. Jeg laver flere videoer, så pas på jer selv, og så ses vi igen. Hej! Hej! Pæs! Jeg glemte faktisk noget. Typisk. Men mig og min lille søster, som jeg har snakket om lige før. Vi laver en dagens outfit sammen, så hun laver et, og jeg laver et, hvad vi er på, og kig videre. Ja, vi laver nok også et haul, kun måske. Og så, men kig videre. Og hvad hedder det? Vores dagens outfit kommer nu! Hej, og det her det er altså mit outfit. Den her trøje, den er fra Bonaparte Kids. Og den her, den ved jeg ikke lige hvorfra, men så den er rigtig sød. Og så er der en kæmpe sommerfugl inde på den, men I kan se lidt af den her. Så. Og den her trøje, den er fra H&M. Og der står That's The city there, eller That Never Sleeps. Okay, fuck, vi er dårlige til det. Ja, men den er så fra H&M. De her shorts, de er fra også H&M. Hvad? Sig lige, hvorfor du kigger i dine arme. Okay, jeg kigger på, altså fordi jeg kan ikke helt huske, hvad der står, så jeg har skrevet det her. Så jeg har skrevet det her, hvor det er fra. Så, ja. Og så min strømpebukser var fra Kontrast. Og så hvad var den der? Nå jo, og mine sokker, de var fra H&M. Og andet tror jeg faktisk ikke. Jo, så vores lille hund ligger der og sover. Okay. Det her er mit outfit, og jeg har nogle sorte sokker på fra H&M. Det er der vel mange, der har. Jeg kan ikke huske, hvad det koster. Og så har jeg de her Pieces højtalede bukser fra Pieces. Og de var på tilbud, og der lykkedes. Ja, de var på tilbud, og der kostede de så 150 kroner, hvilket jeg synes er okay. Men, og så det her tørklæde, jeg ikke aner hvorfra, men jeg synes bare, det er sødt. Ja, det er altså, ja. Og så har jeg min skjortetrøje, ternet mønster trøje på, som er fra H&M. Og så har jeg min mors halskæde, sød blomst, som jeg ikke aner hvorfra. Og de her ørering, peace ørering, ej de er søde, men dem aner jeg heller ikke hvorfra. Og så har jeg den her ørering ekstra, jeg har 2 her. Der er sådan en ekstra ørering her. Og den er købt på det blå marked, der hvor jeg er fra. Og så mit hår, det er bare løst. Jeg tror nemlig ikke, I er blinde. Mange af jer. Og så har jeg armbånd på fra den by, jeg bor i festdag. Jeg siger ikke lige hvilken by, fordi jeg gider ikke have en muligt tøj, så render rundt i byen. Jeg elsker min by. Men det er så mit outfit i dag. Hej igen. Jeg vil sige, nu har vi så lige lavet vores dagens outfit, og ja,
der er ikke andet at sige end, vi laver flere videoer, som sagt, og pas på jer selv, tror jeg nok, jeg har sagt. Men ja, pas på jer selv, og vi ses, og håber, I kunne lide videoen. Der kommer flere, der kommer i hvert fald en til i dag. Vi skal bare lige finde ud af helt, hvad den handler om. Måske det hårde, som jeg sagde om, men det kommer måske ikke sige det. Men ja, det er koldt. Hej hej, og PPS, eller hvad fanden det hedder igen. Jeg ved godt, jeg har meget mørke render, men det er fordi, jeg lider sådan noget, en slags væskemangel, jeg får ikke nok vand, og så har sådan meget mørk her, og det er sådan mest, jeg kan ikke se, men jeg sidder lige nogle de videoer, vi har lavet, men jeg kan se, at det ser meget voldsomt ud på videoer, men det gør det overhovedet ikke i virkeligheden, sådan lige så meget, men jeg ved bare, jeg er meget mørk, og jeg har ikke taget sådan concealer på lige nu, det glemte jeg, ups. Men det gør jeg i næste video. Og så skal jeg nok putte den op på, så det ikke så lige så godt som du, for jeg ved, jeg ligner sådan en død hundelort eller sådan noget, ikke? Men det var bare det. Kig videre. Eller farvel, eller hvad fanden det nu er, jeg nået til. Så, men pas på jer selv for 5.000 millioner og milliarder, og hvad fanden man nu siger. Bare, ja, det var det. Nej, det var det.